venter her. Vi er live nu. Kan vi lige se, om der skulle være nogen, der kigger med? Ja, baby. Jeg får den ikke her af en eller anden obskur grund. Der var den sandelig. Bum. Der er noget forsinkelse her. Så venter vi lige her til, der er nogen, der kigger med. Og det er der allerede nu. Og derfor siger jeg først og fremmest skål. Og hej Pelle. Hej David. Og hej med jer. Og velkommen til første hjemmekamp i 2021-sæsonen. Lægger hårdt ud med et derby. Selvom jeg må indrømme Pelle, at jeg er har en noget flad fornemmelse i forhold til, at det er derby. Jeg synes, det er fucking trist, at der ikke er tilskuere, og det lægger en kæmpe dæmper på min forventning. Ja, det er jo helt latterligt. Jeg hørte lige, at det er 240 fans, der kommer ind, fordi der er de andre 260, eller hvad det er, pressefolk og lidt sponsorer, og så er det klubbens folk og Brøndbys folk osv. Det er 240 fans. Det var så det samme, mere eller mindre, som kan være herinde på Central Park, eller undskyld, Copenhagen Corner, som det jo hedder, som har åbnet op igen her med et helt nyt setup med mange flere skærme osv. Jeg vil faktisk gerne lige starte med, inden vi går videre, fordi vi har meget, vi skal nå, så vil jeg bare lige vise en helt kort video her indenfra, så man lige kan se, hvad der er gjort nede i kælderen, som er blevet super fedt med masser af skærme. Du kan bare lige med her, ikke? Der er virkelig kommet med skærme, hvor det viser, det er fedt her på Copenhagen Corner, som vi skal huske at lære at kalde det. Og der er vel udsolgt, han har sagt. Så hvis man ikke har reserveret eller har billet, så er der vel ikke så meget at gøre i forhold til at komme herned i dag? Det har jeg faktisk ikke undersøgt, men lad os spørge Brian, når han kommer. Men inden vi lige går i gang med alt det der med derby og sådan noget, så lad os lige tage holdopstillingen, for den er faktisk kommet. Og der er et par overraskelser i den. Ja, fordi vi er lidt senere i gang i dag, end vi plejer at være. Og derfor så er holdopstillingen allerede kommet. Og du kan måske lige gå igennem den? Ja, altså så vi kommer til at snakke om Bjelland om lidt igen, men... Men Kalle står selvfølgelig på mål, Pierre venstrebak, så har vi Nielsen inden centralt, og på højre bakken, der ligger Bartolet, som er lidt en overraskelse for mig. Og så har man altså valgt at smide Ragnar Sigurdsson ind, Bjelland er jo ikke i truppen. Jeg var 120.000% sikker på, at det betød, at vi skulle se Marius i aktion, det skal vi ikke. På midten, der har vi Fischer, Seca, Falk og Pep Biel, som jo gør, at Falk og Seca kan ligge centralt på midten sammen. Det er i hvert fald noget, jeg har set frem til. Og fremme ligger ikke nogen overraskelse. Jonas Vind og Kamil Wilczek. Der er rigtig mange ændringer i den startopstilling, som er spændende at tale om. Ja. Jamen, det havde Ståle jo sagt forleden dag, og han ville ikke komme ind på hvilke selvfølgelig, men vi ved jo, at Marius ikke er klar til at spille 90 minutter, og det er Ragnar heller ikke. Og så jeg forventer, at det bliver sådan en Fischer i dag. Han får 60, 65, 70 minutter, og så er jeg ret sikker på, at vi får Marius at se senere. Jamen, enig. Det tror jeg også, du har ret i. Men vi skal jo se Marius på et eller andet tidspunkt. Men jeg synes, det er vildt, at Rakke kommer fra ingenting og skal spille. Det synes jeg. Jeg har lige et program, jeg lige vil smide på her. Bum. Vi skal snakke derby i dag. Det er vi allerede i gang med. Jeg har 5 hurtige spørgsmål til dig. Vi skal snakke om et Brøndby, som er svækket, vil jeg sige, i forhold til, hvad de var sidste sæson. Og det lover ikke godt for deres chancer for at få point med herhjemme indenfra. Og så skal vi snakke en masse om kampen og alle mulige andre ting, der vedrører FCK. Og især også det her derby-ting. Og vi skal se, om Pelle kan begrænse sig lidt i dag, fordi vi er kun på den der cirka halve time i dag. Det hele er sådan lidt presset på den her tidlige kampdag, hvor Lars han piller ved vores kamera. Pas dit sikkerhedsarbejde, Lars. Der er flere, der siger skål, så det synes jeg lige, vi skal starte med. Ja, ærligt talt. Jeg har faktisk ikke fået en tår af den her endnu. Skål derude. Vi må godt, når det er derby. Jeg ved ikke, om det er stilen på Copenhagen Corner med de her flotte Carlsberg-glas, men hvis det er, så er det god stil i hvert fald. Og til dem, der synes, at vi reklamerer lige lovlig meget for Copenhagen Corner, skal det ikke være nogen hemmelighed, at vi har jo et samarbejde om, at vi står her og sender, og at vi kan rigtig godt lide de folk her, og de hjælper os med at lave vores arbejde. Så, men det er altså ikke derfor, vi nævner dem. Nå, Pelle. Vi skal lige høre, nu er vi ved at snakke reklamer, skal vi lige høre fra Steno.
Og så skal vi også huske at sige, at I kan stille spørgsmål, og I må rigtig gerne like det, vi laver, og dele, og så videre, så videre, så videre. Pelle, på min kort står der Pavlovic som det første, og det er jo sådan lidt at hoppe direkte over i fjendens lejr, både i direkte og overført forstand, fordi det i går blev offentliggjort, at Andrea Pavlovic, tidligere FCK-angriber, 80 kampe, 22 mål, er skiftet til Brøndby IF. Og da det begyndte på rygteplan, der kunne det ikke rigtig få mit pis i kog. Hvordan har du det med det skift? Jamen fuldstændig, som du siger, jeg kunne ikke være mere ligeglad. Altså, Pavlovic, jeg tror, han spillede 88 kampe og lavede 20 mål. Han blev jo aldrig nogensinde en stor spiller herinde. Og heller ikke en, der vandt fansenes hjerter på nogen måde. Så, som har dog sangen i hovedet stadig. Ja, ja, det er klart. Men den må de sgu gerne kopiere derude. Altså, og jeg tager heller ikke fantasi til at forestille mig, at han bliver et kæmpe hit, der kommer til at banke masser af kasser ind derude. Faktisk så spurgte vi jo jer fans også, hvad I synes om... om det her, det har jeg sgu ikke fået med. Men vi lavede en afstemning, hvor man kunne svare, om man var fra 1 til 5, hvor 1 var hammerne ligeglad, og 5 var helt oppe i det røde felt og raseri. Helt oppe i det røde vildtjek. Og der svarede 90%, at de var 1, altså hamrende ligeglade. Det kunne ikke røre dem mindre. Så det er der vist bred enighed om, at folk er ret ligeglade med, hvorvidt han spiller det ene eller det andet sted. Jeg tror, der var en af aviserne, der svingede sig op til at kalde det, at nu fik Brøndby hævn. Det tror jeg så ikke helt, de er enige med i derude, fansene, at den kan byttes, den der. Nej, fordi nu har jeg lige smidt et billede på Vilcek. Altså, det kan jo overhovedet ikke sammenlignes. Uanset om han bliver en kæmpe succes, Pavlovic, hos Brøndby, så har Pavlovic jo ikke betydet det for os, som Vilcek betød for dem. Så det er, der har man på Ekstrabladet virkelig gerne vil lave en overskrift for overskriftens skyld. Som jeg skrev i går et eller andet sted, han var en super fin fyr, der altid smilede og hilste pænt fra bænken. Det er, hvad der er at sige om ham. Pelle... Jeg vil også bare sige på billedet her, som jeg har lagt på ham, der står der jo også hashtagget FC Reject. Altså, det var jo os, der ikke ville have ham. Det var ikke, fordi han forlod os. Det skal vi også bare lige have med. Pelle, du havde 5 hurtige til mig. Altså, jeg bliver jo altid lidt nervøs, ja, når du har siddet derhjemme i din... I sloprock og netundertrøjen, helt knæven over et eller andet FC-lort og lavet spørgsmål til mig. Men hit me. Jeg har 5 hurtige, og du må som sædvanligt kun svare ja eller nej. Så den første kommer her. Du vil hellere slå FCM, end du vil slå BIF? Nej, nej, nej og nej. Det er en kæmpe fordel for BIF, at der ikke er 12.000 i parken? Ja. Bjellands fravær er en straf for de dårlige kampe, eller han er fravalgt? Var det 2 spørgsmål? Nej, spørgsmålet er, om han er fravalgt til i dag, eller om han bare får en pause. Det er det. Han får en pause. Mudrasja starter inden. Det ved vi jo så allerede nu, at det gør, det gør han inden. Den er svær, nej. Og påstand nummer 5. Indsatsen i Göteborg var godkendt? Nej. Super. Nu får du så lov også at uddybe dem, David, her. Så skal du lige hjælpe mit gamle. Jamen, jeg skal nok hjælpe dig lidt her. Det er klart. Sådan er jeg jo. Jeg er jo mega venlig. Påstand nummer 1 hed, du vil hellere slå FCM, end du vil slå BIF. Nej, nej. Altid hellere slå BIF, end noget andet hold. Hej, drenge. Og så spørger jeg også så sådan lidt gnævnt. Jamen, i de kampe, hvor vi møder FC Midtjylland, der er jo 6 point på spil i et mesterskabs... Jeg vil hellere vinde 4 gange, eller 2, hvis vi, de som ventet, ikke kommer i mesterskabsspillet over BIF, end at blive... den er svær. Vil jeg hellere det end at blive mester? Det er fandme lige før. Ja. Hvis vi kunne vinde 4 gange, det kræver så, at de er i mesterskabsspillet, så skal lige stramme sig an, så vi kan tage dem 4 gange. Hvis vi kan det, så er det lige før, jeg hellere vil have 4 derby-sejre end et mesterskab. Men, og jeg kan jo sige, der skal jo det til, at vi skal slå topholdene. Det var det, vi ikke kunne sidst. Så vi kan jo starte med at slå Brøndby i dag, og så slår vi også de andre. Men du er helt på linje. Det er ikke et tophold. Nej, men de er top 6, ja, ikke? Ja. Men du er helt på linje med FCK's fans, som er inde på vores forum, hvor du også skulle tage og hoppe ind og være med. Der er 89%, der siger, at de hellere vil slå BIF end Midtjylland i hvert fald. Påstand nummer 2, som vi var ude i. Bommen, den skal lige derpå. Kæmpe fordel for Brøndby, at der ikke er 12.000 i parken? Ja, det er det. Altså, kæmpe, det er jo sådan en et udsagn i meter, i elastik i metermål, men det er jo en stor, stor fordel, at der ikke er 12.000. Jeg snakkede jo med Ståle forleden dag, og snakkede om det her med kritik og så videre. Han siger, synes jeg noget rigtig fint, vi har haft kriseperioder, ikke nu, men for eksempel, da vi fyrede et helt Champions League-hold af, hvor den stærkeste mand, det var publikum. Det synes jeg er et ret fint udsagn, og det er ikke sådan noget Ståle, der står og svinger violinen og fedter for fansene. Det er jeg sikker på, han mener. Helt sikkert. Der er en, der skriver hernede, Danmarks bedste optakt. Der må jeg lige korrigere dig, Frederik. Det er verdens bedste FCK-optakt. Intet mindre. Så er godt, du havde skrevet. Sådan er det. Ja, FCK-optakt. FCK-optakt, præcis. Påstand nummer 3 kommer her.
Den her ved Bjelland. At han ikke er med, det er ikke en straf. Det er ikke, fordi han har spillet dårligt. Det er, fordi han får en pause. Vi skal møde Sliwice eller Vilice fra Polen om 4 dage. Jeg så Bjelland. Det lyder så dumt at sige humpe, men det gjorde han faktisk. Sådan lige træk på det ene knæ efter træningen. Sikkert også inden træningen. 2 kampe for ham på 4 dage er meget. Det kan enhver sige sig selv. Så han var simpelthen ikke klar. Det er mit bud i hvert fald. Og derfor spurgte jeg også og sagde Ståle, der må være spillere, der ikke er klar efter de her 2 kampe. Og det bekræftede han. Så det kom ikke bag på mig. Noget andet, der så måske kommer bag på dig, som kommer bag på mig, som vi lige vendte før, det er, jeg havde jo forventet med den holdudtagelse, der var lavet, den trup, der var taget, at vi var 100% sikre på at se Marius fra starten. Mandag, da han kom, fik at vide, at han var den, der var bedst form i hele truppen. Men han er måske bare en sorteerstatning. Han er nummer 4 i hierarkiet. Nej, det tror jeg ikke. Men Ragnar er den der kæmpe slider, kriger, som Ståle bruger i de her europæiske kampe. Det er heller ikke tilfældigt, at han spillede Celtic. Altså, det er ikke en europæisk kamp i dag. Nej, men vi er deroppe af med et derby. Det er krig, og Ståle siger til en avis, ja, vi er klar til at krige. Og de oversætter det, vi er klar til at krige. Jeg ved så ikke, hvordan dansk journalist kan få sig selv til at skrive sådan, men det betyder faktisk, vi er klar til krig. Altså, at krige betyder at gå i krig. Det er krig det her, og selvfølgelig skal Ragnar med. Jeg tror, som sagt, Marius kommer ind efter 60-65 minutter. Ja, der er netop en, der spørger til det, og resonemanget er jo, det er måske ikke i et derby, man skal sætte Marius ind med den risiko, der ligger i at få en måske en uheldig start, som kan være rigtig svær at komme tilbage på, hvis man koster et mål i en Brøndby-kamp i et land. Nå, det snakker vi ikke om. Nå, vi skal videre til påstand nummer 4, tror jeg, det bliver her, vi er i gang med. Jeg fjerner lige vores ven Marius der. Mudassa starter inden, den har vi jo været rundt om. Det gør han ikke. Der er flere, der spørger om det. Hvorfor gør han ikke det? Hvorfor er det ikke ham, man har smed i stedet for Pep Biel? Altså, han scorer et mål og laver en assist i Göteborg, hvor vi er slemt presset. Jamen, vi har jo snakket om de der spillere, som måske er bedre indhopper og måske ikke har psyken til at være med på start. Det har jeg overhovedet ikke noget belæg for at sige om ham, men noget kunne tyde på, at han gør det ret godt. Han har været inde cirka 14 sekunder, da han scorer et ekstremt vigtigt mål, sit første for FCK i torsdags. Så hvis han kan være en super indhopper, Ståle har jo lavet de der flåede 3-4-5 mand ud, og så sat et frisk hold ind. Og hvis han er en af dem, der kommer ind, så er jeg helt tryg. Mm. Helt enig. Jeg synes bare, han skal starte ind, og det er der også rigtig mange, der siger her. Anders Nagel, Mudrik er 100% fortjent at starte ind. Det bliver så med Pep Biel, så det er jo et lidt mere sikkert kort på en eller anden måde, selvom jeg ikke synes, at Pep har gjort det specielt godt. Kæft, hvor jeg står her og pimper inden 5. Så siger du lige skål med mig. Det er genialt. Jamen, vi skåler den lige, og så skåler vi også med jer derude. FC skål! Skål. Ja, der er jo folk inde på tribunerne allerede nu. Ja, det er helt, er også, vi er lidt sent på den i dag. Den sidste påstand, jeg har med i boksen i dag, det er, at vi var godkendt indsats imod Göteborg. Jamen, det synes jeg jo ikke, fordi med 10 minutter igen, der står det 1-0 til de gule, han har sagt. 1-0 til de blå-hvide svenskere. Mm. Og det er jo ikke i orden. Altså, vi skal jo være skarpere foran kassen. Jeg synes jo også, at vi skal have endnu flere forsøg på mål mod sådan et hold der. Altså, den skal ind i kassen, og der skal skydes på mål osv. Det viser jo også, når Mudrik så kommer ind og hakker til den, så går den i kassen. Jeg hører Ståle sige blandt andet i interview med dig, og som man også siger efter pressemødet, vi har jo 6-7 store chancer. Jamen, det er, hvad man må forvente. Vi kan skabe sådan en kamp, og de har den ene chance. Jeg synes, jeg har flere. Jeg synes, det er for nemt at tro os. Det er det, der er min største. Jeg forventer mere end 6-7 chancer i sådan en kamp, det må jeg skulle sige, for de var ved Gud ikke farlige. Det kunne man jo se efter 10 minutter. Der stod jeg nede bag det ene mål og var helt tryg, fordi de havde jo ikke noget, og vi sad på det hele. Men så er det. Så får vi løbet af strætte, og jeg ved ikke hvad, altså. Så nej, jeg var ikke tilfreds. Inden vi lige skal videre, så er der en, der siger, I skal vel også spise snart. Det må blive udskudt, Peter. Jeg ved, vi plejer at stå og proppe i kæften herinde, og nu er menuen jo udvidet. Jeg vil så gerne have pølse, og jeg siger det igen, så kan alle homofomer ude i Vestegn også lige nå at optage det. Jeg vil så gerne have pølse hernede fra grillen, der plejer at stå der. Men det får jeg altså ikke i dag, tror jeg, fordi for det første har vi travlt, og for det andet, så tror gengæld, jeg ikke, at grillen er i gang. Nu vi er færdige med at snakke Göteborg, så får du lige en video her, jeg gerne lige vil smide på til dig. Nu skal vi se, om vi kan finde noget af det her. Scores by number 23, Jonas Levin. Det er, ikke?
Det er jo en old school målscoringstavle, den der. Den var jeg så glad for. Jeg var især glad for Vind, han laver det mål der, som gør, at vi vinder den kamp. Men det var målscoringstavle, det sagde jeg. Nej, men bare lige for at vise et billede deroppe fra. Det var altså et stadion, hvor der ikke er et øje. Altså, der er ingen gang 250 fans. Der er ikke et øje. Det var så bizarrt. Og du står jo også i en situation, hvor du kan høre, hvad alle siger, og høre, hvad der bliver råbt og skrejet og sådan noget. Det er jo, ja. Det er jo en anden måde at se fodbold på, kan man sige. Det er det eneste positive ved den her coronatid, det er, at jeg har fundet ud af, at dommerne snakker rigtig meget med hinanden, og jeg kan høre, hvad spillere og trænere osv. siger. Men jeg synes, det er ekstremt trist, og jeg synes faktisk, at komme ind på sådan et historisk stadion som det deroppe, og så er der ikke et øje, det synes jeg var virkelig, virkelig trist. Ja. Hvis vi lige skal zoome lidt ind på kampen i dag, så formår Ståle, uanset om vi skal møde et pigehold på 9 år fra Tør Røvelse, og taler os ned i favoritværdighed. Hvis vi lige tager i dag, vi kommer til at snakke lidt mere om Brøndbys forfatning lige nu. Unibet giver 2 på os som sejr, og de giver 3,75 igen. Vi er favoritter i parken. Vi har, nu, du ved, jeg tror, vi har 22 nederlag til Brøndby og 44 sejre i alt, og noget det er det samme i hvad hedder det, uafgjorte. Vi må være favoritter, og jeg tror, de har jo ikke slået os herinde i 1000 år. Altså. Er der andre hold end Midtjylland for øjeblikket, hvor vi ikke er favoritter i parken? Det skal vi jo være. Ja, enig. Så vi vinder den her kamp. Ja. Alle sammen gå hjem og være helt trygge. Lige præcis. Yes. Lige præcis. Pelle, på mit kort, der står en ting mere, du har skrevet i netundertrøjen, da du lige havde fundet en balle rockwool i navlen. Dif har været ude og sige nu, jeg hørte også formanden i radioavisen på vej herind, at det er dårligt for kulturen og sporten, det her med det her nedlukning. Og det er det jo også. Det er så måske lidt sent at komme på banen, efter at der har været lukket ned i omegnskommuner osv. Det tror jeg var din pointe med at have det med her. Jeg synes jo bare, at hvis man synes, at det er et problem, at der bliver lukket ned, så må man være med til at lægge et maksimalt pres. Så kan man jo godt gå ud første dag, når der bliver lukket ned i hovedstadsområdet og andre steder, hvor der er, er et højt smittetryk, og støtte op om det. Og jeg synes jo, det bliver mere og mere vanvittigt. Vi har jo snakket om det før, lukker den bare ned. Der er jo, har jo ikke været nogen smitteudbrud i forbindelse med Superliga-kampe, og alligevel, så er det først, man lukker ind ned. Nu har vi snakket om, der skulle være 12.000 herinde. Jamen så 5 eller 4, eller det er jo helt latterligt at tro, man ikke kan afvikle en kamp herinde med sikker afstand og uden coronafare og smitte herinde, når der er så meget plads, og det er udendørs osv. Det er hjernedødt. Punktum. Og en anden ting, du måske synes er det ved jeg ikke helt, men jeg havde godt hørt en af vores venner fra den tabloide presse lave interviewet forleden dag med Darami, hvor han afslørede, eller også var det afsløret på forhånd, det ved jeg ikke, at hans far er Brøndby-fan. Hvor er du stødt på den oplysning? Jamen, jeg tror, jeg har læst den på Ekstrabladet eller sådan noget, og den har måske også været ude før, og det er jo som det er. Han er jo Vestegnsdreng, de er opvokset derude, og så, jeg synes jo faktisk, at det er dejligt, at hvis man bor centralt downtown i Aalborg, så holder man med ålderen. Og det samme i AGF, og sådan, det synes jeg faktisk er fint. Så Med mindre man bor på Vestegnen, så er det rigtig godt, der er nogen, der slipper væk, kommer i en form for forvaring, har en skolelærer eller nogle venner, der kan give et positivt aftryk. Og derfor så kan vi konstatere, at drengen er reddet på trods af sit ophav. Men det, der jo så også er med i den historie, det er, at han siger, altså min far går rundt i en FCK-trøje med mit navn på, og han holder om FCK, når jeg spiller. Så mere Brøndby-fan er han ikke, men... Jeg vil sige, at vi får tit og ofte beskeder fra Daramis familie, onkler og farfar og sådan noget, som er meget, meget stolte af den knæk. Så jeg tror, at i hjertet tror jeg, at de er Darami-fans hele banden. Jamen, det er de jo. Jeg kan jo huske Lars Højer, som jo er scout herinde og gammel legende. Hans datter spillede fodbold på relativt højt plan. Og hvis du ville gøre det i Københavnsområdet og ikke flytte til Hjørring, så var det altså Brøndby. Det er jo heller ikke nemt for ham, men der må man jo følge sin datter og det, hun vil. Og det gør de selvfølgelig også i den her sag. Pelle, du har også skrevet til mig, at Fischer, det hørte jeg også. Men hvis man har lidt lange ører, så hører man en del, når vores kolleger endelig bevæger sig ud til træning, som de gjorde forleden dag. Fischer og en anden, mener jeg, kan ikke huske hvem, har fået ny agent. Gør det dig nervøs? Altså, han derude siger, det betyder ikke noget, men det er jo løgn. Selvfølgelig betyder noget. Han har 2 år tilbage i sin kontrakt. Han skifter agent for at gøre sig attraktiv. Han har haft Søren Lerby som agent længe.
og nu har jeg skiftet igen. Det er jo fordi, der skal ske et eller andet. Om han forsvinder, det kræver jo nummer et, at han begynder at præstere på et helt andet plan. Jeg kunne sagtens forestille mig, at der også kunne ligge en forlængning i det der, fordi FCK vil ikke gå ind i et år, hvor der er et år tilbage af en aftale med ham. Det sker bare ikke længere. Så det kan også være en forhandling om forlængning med nogle vilkår, men det har jo hele tiden været, vi har vidst, når han præsterer på topplan, jamen så er han for god til at spille i FC København. Jeg vil faktisk lige sætte et billede på her, som du kan se, hvor han har scoret mod Brøndby, så bliver man jo glad. Og når han ligger på Brøndby-stadion. Ja, når han gør det der og ligger der, så vil han jo være interessant for andre klubber. Jeg tror, at det agentskifte betyder, at han forlænger med os, og så bliver der lavet en aftale om, hvornår han skal videre. Jeg tror, du har fuldstændig ret. Pelle, for 9 måneder og et eller andet siden, jeg tror, det var 1. december, der bliver der spillet derby hen. Det er faktisk sidste gang, vi slog Brøndby. Der bliver der scoret 3 mål. Har du smuglæst i vores optakt på skrift? Nej. Godt. Hvem scorede de 3 mål? Det gjorde Fischer og Damien Døje. Det var 2. Jamen, Fischer lavede 2. Brøndby scorede også. Nå, det er jeg ligeglad med. Nå, men du har på sin vis ret, fordi det var 3 FCK-spillere, i hvert fald nu. Vilcek laver et mål for dem, og Fischer scorer 2 mål. Og det må jeg indrømme, det havde jeg faktisk glemt, så længe siden er det, vi har set Fischer. Så han har faktisk været på banen og scoret 2 mål i derby for 9 måneder siden. Han er altså en fantastisk dreng. Så jeg håber, du har ret i, at han bare bliver forlænget, og så er det det. Nu har jeg simpelthen ikke mere program på min, så nu hopper vi over på din liste. Nu hopper vi over til mig, så kan jeg jo tage mikrofonen, fordi du har været ude og snakke med både nogle spillere, og du har snakket med Lars Bo også, som vi desværre ikke har bondet, men Lars Bo ville i hvert fald gerne sende en hilsen til fansene. Det er fuldstændig rigtigt. Jeg var oppe og tale med Lars Bo forleden dag, og han siger, at de er jo sindssygt kede af, at der ikke kan komme fans ind. De har lavet det her kæmpe arbejde. Altså folk, der har siddet og knoklet til kl. 5 om natten for at få sendt alle de her billetter og så videre ud, og så må de trække det hele tilbage. Og de er sindssygt kede af, at de ikke kan give fansene noget for pengene og give dem den her oplevelse. Og jeg vil sige, han så ud som en mand, der mente det, han sagde. Jamen det tror jeg også. Han har været hurtig til at leve sig ind i det, vil jeg sige. I rollen som FCK-fan og direktør for Bixen, så det er alt kudos til det. Ikke at jeg siger, at det er falsk, det var ikke det, jeg prøvede at påstå. Nu skal vi snakke lidt om dagens kamp, og jeg vil lige starte med, inden vi gør det, så vil jeg lige starte med at gøre os nær. Der er folk rundt omkring os heldigvis, Pelle, når vi sender hernede, og nu er vi kommet hjem nu, kan man sige. Ikke? Der er altid folk rundt omkring os, der er altid folk, der kommer hen og siger hej. Og der er en fed stemning hernede, og det er altid dejligt. Selv på sådan en dag, hvor der ikke kommer fans ind i parken, er der gang i den her, og det er vi rigtig, rigtig glade for. Vi skal snakke om kampen, og der er jo rigtig mange, der siger... Der er en, der hedder Christi, der siger, jeg skal ikke have mere øl i dag. Han kender mig, og han har set mig få 2 tår. Der er en, der, du skal ikke have mere. Jeg skal ikke have mere. Der er en, der skriver, kameleon laver 3 med hoften. Nu smider jeg lige et billede på af vores Kamil Vilcek her. Hvordan kommer han til at klare den her kamp i dag? Tror du, han... Altså, nu er der jo ingen tilskuer, så der er ikke noget pres fra den side. Hvordan klarer han det at skulle stille op og spille mod Brøndby? Jamen, prøv at høre. Han har... Altså, I am professional football player. Han har en, jamen helt seriøst, jeg tror, han er prototypen på sådan en spiller. Når han vader ind over kridtstregen, så går der bare måldetektor og målnæs i den. Og han scorer i dag, og jeg tror, han er 100% FCK-spiller i dag. Han er selvfølgelig opmærksom på, at dem, han løber rundt blandt, nogle af dem har han spillet sammen med. Vil det påvirke ham? Ja, lidt måske. Jeg tror ikke, han hoverer, når han har scoret. Det synes jeg sådan set er fint. Altså, god taber, god vinder, alt det der. Men jeg er næsten sikker på, at han scorer. Jamen, jeg tror også, han scorer. Jeg tror faktisk, at vi kommer til... Vi skal snakke om vinderchancer og sådan noget. Jeg tror ham, og så Jonas Vind. Nu smider jeg bare lige billedet på igen, fordi han er så dejlig. Det er jo efter sejren i Göteborg, ikke?
som jo som kom i hus blandt andet med et godt mål på hovedstød efter hjørne fra ham. Og det er jo sådan en helt ny dimension i FC Københavns spil. Det er, at vi kan lægge et indlæg fra et hjørne, som lander nogenlunde et sted, hvor det kan blive farligt. Og så har vi faktisk også nogen, der har lyst til at gå op og smække til den. Så det er jo bare dejligt, at vi har det med. Men jeg vil faktisk gerne lige vise dig noget her. Da Brøndby's spiller deres første kamp i sæsonen og møder Nordsjælland, der stiller de simpelthen op med en midtbane, der ser sådan her ud. Peter Bjur, Ole Bjurs søn, gammel Brøndby-legende, har spillet 5 kampe. Lasse Wien har spillet 35 kampe for dem. Jeg ved godt, at han har lidt mere rutine. Frandrup 36 kampe, Slimane 17 og Brug 17. Det er jo altså færre kampe til sammen, end Nilsson spillede hele sidste år, mere eller mindre. Jeg vil bare sige, hvis de stiller op med det der, så bliver de et. Og jeg vil sige, det er jo igen det her, vi snakker med tilskuerne, at de her drenge, hvis der havde været 12.000 på lægterne, så kunne man have kyst sådan en flok skoleelever der, ikke? Eller som Bo Henriksen sagde, den skide pigegarde, der står derude, ikke? De ville ikke have kunne holde til det pres. Det er en kæmpe fordel, når man stiller med sådan nogle unge, urutinerede folk, at der sidder 240 mand og klapper lidt på lægterne, i stedet for det pres, der kunne lægges. Vi har jo spurgt vores veninde, Nana, ude på 3 point, som laver det, vi laver, på en lidt anden måde, men for Brøndby. Hvad hun synes om Brøndbys trup, om de er forstærket, eller om de er, hvad hedder sådan noget, svækket, eller forstærket. Har vi et skilt på det? Jamen, så tror jeg, at jeg vil prøve at finde, hvad hun siger. Men det hun siger, det er jo generelt, så synes hun faktisk, de kommer sådan lige even ud af det. Hun synes faktisk, at det, de mister i angrebet, det skal Pavlovic nok gøre op for. Han er jo så ikke med i dag, og det er Maxsø heller ikke, som jo virkelig har været krumtappen i det forsvar, de har. Hun synes, Svæbe, deres målmand, er begyndt at gøre det bedre. Ja, det er sjovt, fordi hun nævner nemlig, nu skal jeg lige se, om jeg kan finde det her, bum, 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 bum. Hun nævner, at så længe de kan holde på, hvad fanden er det, hun skriver? Man kan jo sige, at de har jo mistet Tibling, de har mistet Mars, de har mistet Ante Ertek og Fisker og sådan noget. Tibling fisker ud og Corlo ind. Det betragter hun som even. Og så siger hun, at hvis de kan holde på Jung, Svæbe og Maxsø, så holder de niveau. Og så kommenterer jeg og spørger hende, jamen Svæbe husker jeg jo som en svaghed, men han har altså oppet sit game, og hun indikerer også, at de kan jo ikke gå ud og købe en stærkere keeper, men han er altså også blevet bedre, og pludselig er han altså blevet en spiller. Lidt ærgerligt. Som de altså regner med og gerne vil beholde. En af dem, man regner for en stamspiller, som man gerne ser blive. Sådan var det jo ved Gud ikke for et år siden. Nej, og vi kan jo også huske, at der er en grund til, at han er blevet kaldt for Svæbehandsken. Altså, han har jo lavet virkelig mange idiotiske ting, og det tror jeg ikke, man bare lige kommer over. Han var jo ikke, nu kan jeg ikke huske hans alder, men det er jo ikke, fordi han var 19 år, da han kom til Brøndby, og så har modnet sig og sådan noget. Han vil stadig have de der udfald, det er jeg sgu ikke. Jeg vil sige, det er jeg synes, det er et historisk ringe Brøndbyhold. På den anden side, så er de stadig i stand til at true også med lange bolde og hurtige folk, har vi jo set. Så ja. Pelle, vi skal så småt til at runde af. Jeg tænker, at der måske er nogle spørgsmål eller noget, vi skal nå igennem, eller har du et eller andet, du brænder inde med? Jamen, jeg synes, at der er ikke så mange spørgsmål. Det er mere, sådan noget med, hvorfor Bartolet starter ind i stedet for Varela. Og det tror jeg, præcis som med, din analyse af Bjellands fravær, simpelthen er, fordi man sparer nogle spillere, og gerne vil bruge spillere, fordi vi kommer til at spille hver fjerde dag nu. Hele tiden, hver tredje, fjerde dag, kommer der kampe, så man er nødt til at sprede truppen lidt. Og så vil jeg godt gentage det, jeg sagde. Jes Mortensen fra FC København skriver i dag, hvad vi også har skrevet de seneste par dage. Et derby uden tilskuere, det er dårligt nok et derby, skriver han. Og så skriver han noget, som jeg ikke har hverken sagt eller skrevet, men det vil jeg sige nu. Pas godt på hinanden derude. Tænk jer om og pas på jer selv og hinanden. Pelle, vi går ind, fordi vi er jo så privilegerede, at vi skal ind og dække kampen og dermed ind i parken. Men hvad er det? Hvad synes du, det er for en følelse, du går ind i parken med for øjeblikket, når det er uden tilskuer? Stort set. Jamen, det er jo ikke fodbold. Altså, det er jo som sådan nogle træningskampe. Uanset at kampene her er mega vigtige, så også når jeg kørte ind af Øster Allé her i dag, og der er ingen fans, der er ingen stemning, der er. Det er bare, altså det er som en fadøl, der er blevet flad. Altså, man kan stadig godt blive fuld af den, men det er ikke sjovt at drikke, vel? Altså,
Det er fuldstændig rigtigt. Der er nogle få rundt omkring, der forstår at have en fest, og det er jo super fedt. Er der noget, vi ikke har fået rundet, der Pelle? Masser, vi ikke har fået rundet. Vi skal kigge på, hvem der er de tre profiler, og så gæt på kampen. Jeg synes jo, at i dag, der bliver det Kamil Wilczek i min verden. Det bliver, Falk, som får lov at spille på midtbanen og kan skabe nogle ting. Og så glæder jeg mig rigtig meget til at se, om Rakke kan steppe op, fordi vi har manglet så meget en marker til Nilsson, der var sin opgave voksen. Og så vil jeg sige, Fischer, hvis han er på 60% eller derover, så er han altid en af de vigtigste. Jeg venter mig rigtig, rigtig meget af ham. Han har fået de her derbys ind under huden for længe, længe siden. Og nu du siger Falk, så er jeg jo super glad for, fordi da Ståle sagde til mig, at der var nogen, der ikke var klar, der tænkte jeg med det samme på Falk. Han fik altså tæsk og lå og klynkede lidt på banen der mod Göteborg. Men heldigvis er han klar til at spille. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Hvis du skal komme med et bud på resultatet, jeg er jo enig i, at Fischer også er en mand, der kan gøre en forskel, det er klart. En bud på resultatet i dag? Jamen altså, som vi har sagt så mange gange, så får alle jo lov at score mod FCK. Men vi har jo nogle clean sheets 9 sidste sæson, og det bliver i dag, at Kalle holder buret rent. Og det betyder, at vi vinder 3-0. Jeg er ude i, at vi vinder 4-1. Jeg tror, vi laver hønsekødssuppe af den... hønsegård der af småkravl, der kommer ind og møder os i dag. Men igen er jeg enig i, at vi kan ikke holde nogen som helst fra at score, så mit bud er 4-1. Er det der, vi lukker den? Det vil jeg gerne sælge den. Jeg sender lige et billede af Camille på, for jeg tror faktisk, han kommer til at være blandt målscorerne i dag. Og der er flere, der spørger, kommer det til at gøre, at vi kan lide ham bedre? Ja, derbymål. Mål hjælper. Derbymål hjælper. Så det er klart, det vil være en god idé for ham at score uanset hvad. Fantastisk. Jeg tror, vi lukker den her og siger, ha' en fantastisk kamp, hvor end I ser den. Forza FC. Forza FC. We'll be right back.